Med en 230 og 12 volt LPS lithium power supply får du en lithium batteribaseret strømforsyning til dit elværktøj, batterilader samt installeret DC-udstyr som f.eks. markeringslys, arbejdslys, fyr og kabinevarmer. LPS'en oplades automatisk under kørsel eller direkte fra lysnettet og kan anvendes uden at bilen holder med dyr forurenende tomgangskørsel. LPS'en består af et lithiumbatteri med 1056 watt-timer energi til rådighed. En ægte sinusinverter til brug af 230 volt produkter på op til 1500 watt og 3000 i peak. En 50 ampere intelligent lader, så der kan oplades fra lysnettet. En 45 ampere DC-DC booster, så der hurtigt og effektivt oplades under kørsel og gør den fuldt funktionel i nye biler med Euro 6 reduceret ladespænding, modsat traditionelle batteri- og inverter-systemer. For service af byudstyr har AFA JC.dk begrænset mulighed for opladning under kørsel på grund af de korte ture mellem destinationerne. Det betød, at de tidligere med et traditionelt batterisystem i servicebilerne blev nødt til at holde i tomgang for at have energi nok til at anvende markeringslys og spuleanlæg under udførsel af arbejdet. Ved at udskifte de traditionelle batterisystemer med LPS, er tomgangskørsel ikke længere nødvendigt. Det giver AFA JC.dk's 60 servicebiler i Danmark en potentiel brændstofbesparelse på helt op til 60.000 liter diesel om året og en CO2-reduktion på 160 tons. Kraftfuldt lithium. LPS'en giver over dobbelt så lange operationstider til dit udstyr end traditionelle blybatterier. 6 gange hurtigere opladning. En fuld opladning for en LPS kan gøres på en time og 40 minutter mod 8-10 timer for blybatterier. 6 gange længere levetid. LPS'en giver 6 gange længere levetid med 2.000 op-afladninger end 350 for traditionelle blybatterier, og LPS'en kræver ingen vedligeholdelse. Se mere om LPS'en fra danske Clayton Power på lps.energy.